Det er i dag fredag den 21. november 2014, og vi er i Torslunde Ishøj Idrætsforenings klubhus på Torbens Eje, hvor vi mødtes med Else Christiansen. Tak fordi vi måtte komme, Else. Og grunden til, at vi er her på Torbens Eje, det er jo, at du har brugt rigtig, rigtig meget af din fritid her i Torslunde Ishøj Idrætsforening. Men det vender vi tilbage til. Allerførst, Else, hvad er dit fulde navn, og hvor og hvornår er du født? Jeg hedder Else Elisabeth Christiansen, født Larsen, og jeg er født på Bornholm den 9. august 1941. Ja. Din mor, hvad hed din mor, og hvor kom hun hed fra? Edith Augusta, ja. Og hun var jo bornholmer, men var flyttet til Sjælland på et tidspunkt som ung pige, hvor hun så møder min far, der hed Johannes. Ja. Hvornår er din mor født? I 1920, og min far, han var fra 1916. Ja. Og der er ikke nogen af dem, der lever mere? Nej. Hvordan mødtes dine forældre? Jamen, de var jo dengang som unge mennesker, mange af dem, de tjente jo på gårde, så hun, mor var pige, og far var kæl, og så fandt de jo forældrene på den måde. Og så boede de på Bornholm? Ja. Og så flyttede de til Sjælland? Ja. Og det skete jo i 1947. Ja, de pakkede det hele, og så kom jeg til at bo ved Viby Sjælland, nede på Vibygård. Vi var fire søskende dengang, så det var jo også lidt af et arbejde, men der var vi så i 2 år, hvor far jo var med i alt, hvad der foregik på sådan en herregård, og mor fortrinsvis gjorde rent for fruen, eller gik til hånden i stallen, hvis der var en ko, der skulle malkes, der manglede personal. Ja. Og så i 1949... kommer I til Torslunde Ishøj, som det jo hed dengang. Ja. Og på Sofiehåb, og på Torslundevej. Ja. Og ja, der boede vi jo så i 2 år hos gartner Steff, hvor far han passede bedriften, og mor var med i marken. Han havde jo en masse blomsterløg, tulipanløg og sådan noget, som skulle lægges og tages op og pusses af og lægges igen og sådan noget. Det var jo noget af det, han levede af. Det var jo hans tulipanløg sammen med jordbruget, ikke? Ja. Og gartner Steffensen havde jo også gartneriet på Ishøj Bygade, eller Ishøjvejen, som det hed dengang, Ishøj Bygade. Der var I 2 år. Ja. Og så? Ja, så skete der et eller andet, så i hvert fald så blev far og mor sagt op. Men så var det jo dengang, ligesom nu, det var svært at finde et sted at bo, så vi endte så op i et af dobbelthusene op i Smedingen, hvor vi boede et halvt år. Og så fandt far noget. Det var så det, der hed Lindebo op på Høje Tostrupvej dengang. Ja. Det var en gammel gård, som der var en overretsafører, der havde. Og der boede vi så op et halvt år. Det var så Høje Tostrup Kommune. Og så i løbet af det halve år, der købte far og mor så en grund på Baldersvej. Ja. Så på den måde kom vi tilbage til kommunen igen. Ja. Og så byggede de selv, og det var lidt primitivt i starten. Ja, det var jo altså, det var jo så heldigvis om sommeren, men der lå et stort drivhus på grunden med et skur. Og det blev isoleret, så der boede vi indtil nogle få dage før jul. Ja. Mens huset blev bygget. Ja. Og der boede så 2 voksne. Og 5 børn. Og 5 børn. Ja. Dine søskende? Ja. Ja. Der har du, hvem? Hvad hedder dine søskende? Jamen, jeg har jo min ældste bror hedder Kurt, og så har jeg en, der hedder Bent, og så har jeg en søster, der hedder Ingrid, og en lillebror, der hedder Peter. Ja. Og så har du fortalt mig, at i 1990, der fik din far et brev. Ja, og det var jo, jamen jeg var jo ikke så gammel, at det skete, men i 1948, der havde far, mor og 4 børn kommet fra Bornholm året før, så de har simpelthen ikke kunne se udvej for det, men der føder min mor en lille pige, som blev bortadopteret. Og det, altså jeg har været 7 år dengang, 3 mindre søskende var der, og hvor meget fornemmer du, hvad der sådan sker omkring dig, vel? Men hun havde så i hvert fald fået opsnuset, min mor var død, men hvor hendes far boede. Ja. Så, og det var en meget sjov oplevelse, fordi jamen, vi er jo fuld søstre. Ja. Så hun lignede jo os andre godt nok, og mimik og i det hele taget. Ikke? Ja. Hun er så desværre ikke mere, men vi fik 23 gode år. Det
det var dejligt. Det må være en meget stærk oplevelse. Det var det også. Ja, det må det være. Og min far var stærk, for han sagde, jeg gør. Og hvis I ikke vil, så er det altså hende, jeg næsten foretrækker frem for os andre, ikke? For ja. Nu er hun kommet hjem igen, ikke? Ja, ja, det må være meget stærkt. Ja. Du begyndte på Ishøj Skole i 1949, har du sagt. Ja. Hvem havde du at lære? Jamen, jeg havde lært Vind som klasselærer. Og så var der jo frøken Gerling og fru Poulsen, og så var der en frøken Larsen, hun boede vist i Tostrup. Ja. Og jeg kan ikke huske, om lærer Ronja, han boede der, hvor Ramløse så senere kom til at bo. Så det. Hvem gik du i klasse med? Jamen, kan du huske nogle af dem, du? Jamen, jeg gik jo i klasse med mange strandbørn, men blandt andet dem her fra Ishøj, der er jo Kari Jesper og Jette Miland, ja. Kurt Bedels søster Kirsten, Svend Friis, Alice Thomsen. Ja. Det er dem, jeg sådan ja, lige kan huske. Sådan lige, ja. Men du blev ikke på Ishøj Skole. I flyttede til Tostrup, og du kom op på borgerskolen. Ja, fordi så i det halve år, vi boede der, der var så åbenbart optagelse til mellemskoleprøven. Og der har min mor nok meldt mig til, for jeg kan ikke huske, hvordan, men lige pludselig skulle jeg til det der optagelse. Og der bestod jeg så. Så jeg gik i mellemskolen i Tostrup og på ja. Borger- og Realskolen. Det var jo det, man gjorde dengang ja. Herudefra. Ikke? Ja, så. Og det var ikke så mange, der kom igennem det nåleøje? Altså, jeg kan kun huske, nu kom jeg så sammen med de børn fra Hedehusene, men jeg kan kun huske herudefra, at der var Kari Jesper i min parallelklasse. Ja. Så det var antal, hvor mange pladser der var? Eller? Også det. Ja. Så det. Da du havde taget mellemskoleeksamen, hvad så? Jamen, så skulle jeg jo lære, og jeg havde jo altid været, jamen det skulle være forretning. Ja. Så min mor, hun havde jo så været oppe og tale med Arne Morning, og jeg startede vel 1. april. 1. april eller 1. maj, det er i 58, 59 har det nok været. Ja. Så. Og Arne Vågning, eller Vågningsforretning, det var jo en af de store forretninger i Tostrup. Det var det. Ja. Altså, havde en god, solid kundekreds, og kunne det der med at få de gamle dyner til at se nye ud igen. Og, ja. Og samtidig med, at vi havde det der manufaktur og legetøjsforretningen og sengeafdeling og alt det der, så syede vi jo også, fordi Vågning havde en søster, der var gift inde i Kusangas-familien. Så der syede vi sengetøj til, og alle de der lagene og dynbetræk og pudebetræk, der har jeg altså stået og strøget metervis af det. For der var ikke noget, der hed rulle. Det skulle stryges, og det skulle afleveres til Kusangas-skibene. Nå, ja. Ja, det har været lidt af et det var en opgave. Ja. Så det. Og hvis vi sådan lige skal sige, Vågningsforretning, den lå jo... Den lå op på Tostrup Hovedgade. Ja. Der var blomsterforretningen, eller blomster? Nej, Mondrose blomsterforretningen lå på den ene side, og så lå den. Den lå ved siden af Lovensko, og så var der vel en herretøj, når vi går sådan, og så, ja. Men så lå der en bank også på den side der. Ja. Da du var udlært, blev du hos Vågning? Nej, fordi så havde jeg jo i mellemtiden fået et barn, så... Han skaffede mig et job i et engrosfirma inde på Købmagergade. Ja. Det var jo også flot gjort af ham. For det første fik jeg afkortet mit læretid med et år. Men jeg havde lært det, jeg skulle, sagde han. Så han skaffede mig job derinde. Ja. Og der var jeg så inde og fik så vores datter i mellemtiden. Og så i 1965 søgte Vågning en deltidsdame, og så tænkte jeg, hvorfor tage til København, hvis du kunne? Så jeg var tilbage i folden, ja. indtil han lukkede. Det var også et sted, du var glad for at være. Ja, det var det altså. Ja. De var bare sådan nogle gode, søde mennesker. Ja. Og oppe der var flere piger fra Ishøj, der... Ja, der kom jo så... Jeg var så den ældste elev på det tidspunkt. Så kom der jo en, der senere blev gift med Jørgen Grumater. Hun var fra Kildebrønde. Ja. Og så var der Kirsten Bay ude fra Pilemølle. Ja, så... Da Vågning lukkede, så blev du et kendt ansigt i brusen. Ja, men på den vej havde jeg jo lavet lidt før, for jeg kom op til fru Grumater op på Torslundevej, og nu havde jeg jo ikke noget job. Jamen, hvad med at blive? Dengang hed det jo husbagløser. Ja.
Så jeg tænkte, åh, det kunne da ikke ske, nu vil jeg prøve. Men jeg røg jo ud til en ældre dame, som var lidt psykisk uligevægtig og sådan noget. Så jeg måtte gå tilbage til fru Gromat og sige, det kan jeg altså ikke, det der. Jeg havde røde knopper, når jeg gik hjem. Altså, jeg var jo ikke uddannet til noget af det der, vel? Nej. Men så var der jo kortsgardiner i Tostrup. De skulle jo have nogen til at sidde hjemme og sy gardiner. Ja. Så det har jeg også. Ja. Og så kom jeg jo op til Nielsen op i Brugsen en dag, så sagde jeg, hvis du mangler en dag, så... Og det gjorde han jo så, så derfor havnede jeg jo deroppe. Ja. Og det har været omkring 68, 67 eller sådan. Ja. Og så var jeg jo så der til 94. Ja. Så, ja. Mit billede, der er Brugsen, der er dit ansigt også med. Men det var et hårdt slid. Ja, men jeg kunne jo godt lide det. Jeg kunne godt lide kunderne. Jeg kunne også godt lide jobbet. Og det der med at pakke varebilen, køre ud til kunderne, komme til Torslunde, hvor man nærmest var barnefødt, og ud på kommunen, ud til kantinen derude. Og, jamen, jeg kunne godt lide det der ud til virksomhederne ude i industrien. Ja. Jeg ved da godt, det var et slid. Det var også det, der gjorde, at jeg måtte stoppe. Men så længe det varede, var det sjovt, synes jeg. Ja, men det er også, du har også haft en meget stor berøringsflade. Så, ja, jo, måde, jeg kendte jo mange. Ikke? Ja. Da du så måtte stoppe der, hvad? Jamen, så var det jo et spørgsmål om at finde noget. Så havde jeg sådan... Først var jeg lidt nede på Kirkebjerggård. Det var jo Annette Vind. Der havde de jo noget kursusejendom og sådan noget. Ja. Og der havde jeg været lidt inde i kantinen, inde ved en veninde, jeg har, inde i Fonas hovedkontor inde i Hvidovre. Men det var jo sådan noget lidt sporadisk nu. Men så ringede Annette en dag, at de skulle have, det var Girobank, de skulle have kurser. Og Hanne, der var dernede dengang, hun skulle opereres, så der var 3 måneder. Der skulle laves morgenkaffe, der skulle smøre smørbrød. Jeg havde da prøvet lidt. Jeg tænkte, jeg sagde til Annette, jeg vil godt gøre det, men du skal være der, og vi får hjælpe sig med at lave det der. Ja. Og det klarede jeg så også, der var jo så ikke noget der. Nej. Så. Jamen, så fik jeg jo så senere, da jeg fik rettet min ryg op, for det var jo den, det var tosset med, og kom ind og var mere inde i den kantine derinde, hvor jeg så havde 5 år på fuld tid. Ja. Det havde jeg nærmest ikke prøvet siden min læretid, jo. Nej. Fordi, jamen, der var jo ikke noget, der hed børnehave eller noget dengang, så... Nej, så... Det var jo noget med at få passet børn og det ene og det andet. Og det hele til at gå op og passe sammen. Det var dit arbejdsløn... Nej, ja, så gik du på efterløn, da du var 60, cirka, ikke? Jo. Det var dit arbejdsliv, men du er gift med Flemming. Ja. Hvornår mødte... Vi mødte hinanden i 1962, en påske lørdag. Okay. Hvorhenne? På Godthåb, for der var ikke bal andre steder. Og til bal skulle vi jo. Ja, og det, det resulterede var Kildebrønd Kroen lukket? Ja, det var den. Der var ikke bal den lørdag der, så vi måtte længere ud på landet. Ja. Og Flemming, hvor gammel er han, og hvor kommer han fra? Vi er lige gammel sådan set, og han kommer fra Hedehusen. Ja. Så. Det er omkring ved grusgraven, hvor sporene i tidernes morgen kørte over Roskildevejen. Nå, ja. Så. Og I blev gift? Ja. I 1962, har du sagt? Nej, 63. 63? Ja. Og der boede vi jo så hjemme hos min far og mor. For det var jo et spørgsmål om at finde et sted at bo, ikke? Det var jo heller ikke nemt dengang. Nej. Men så var det jo, at Ishøj Kommune, de udstykkede Vestervang. Noget af det var jo udstykket. Ja. Så kom der nogle nye grunde til salg, og så købte vi. Vi havde så betalt grunden. Men jeg havde ikke mange penge, vel? Nej. Så derfor blev det helt op i enden af Frikersvej. Det var faktisk en af de billigste, og det er jeg glad for i dag. Det kan jeg godt forstå. Ja. For den ligger jo lige ud til golfbanen, og rigtig, rigtig lys og luft. Ja. Og I begyndte at bygge? Ja. Meget tidligt? Ja, altså det var jo... Der var jo ikke lavet nogen vej eller noget endnu, men... Jo hurtigere vi kunne komme i gang, jo hurtigere kunne vi få vores eget. Ja. Så vi kørte op over marken, og så var det jo noget med at sige til leverandøren i dag, der er der ikke for store vandhuller, der kan I godt komme op over og få læsset grus og sten og hvad der ellers skulle. Ikke? Ja. Ja, det har været... Og I var selvbygger? Det var man jo meget dengang. Ja. Altså, alt det du kunne, ikke? Men murarbejdet havde vi sådan en professionel til, men ellers så har jeg jo en bror, der var tømrer, en, der er elektrik, og
Min svoger var vel lidt VVS, og min far var murearbejdsmand. Ja. Maler tabte til at kunne vi godt, så ja. Det klørte vi jo igennem på den måde. På den måde, ja. Og hvornår blev huset så færdigt? Få dage før julen 64. Ja. Du har også sagt med børn. Hvad? Du har to børn? Vi har to børn, ja. Nils, der er fra 61, og Pia, der er fra 64. Ja. Og hvad laver de i dag? Jamen, Nils er uddannet tømmersnedker. Ja. Og Pia giver jo kontorvejen. Ja, så det. Hvor hun sidder som regnskabspige i dag, inde, ja. inde i Glostrup. Ja. Og børnebørn, det har du der også. Har vi tre drenge. Ja, dejligt. Men det er jo unge mennesker i dag jo. Ja, tiden går. Den yngste er 18, og den ældste er 24. Ja. Bliver han her på søndag. Ja, ja. Så kommer vi til fritid. Der har jeg skrevet fritid og TIIF, Torslund Ishøj Idrætsforening. Det startede jo med, at jeg begyndte at spille håndbold. Ja. Som pige, og det har jeg jo nok gjort først i 50'erne eller sådan noget. Ja. Og det foregik jo op på Torslundvej på hjørnet af Lundemosvej og Torslundvej. Ja. Hvor Hanne og Nina kom og trænede os. Om dagen gik der kø, og om aftenen spillede vi håndbold. Ja. Så det, og Hanne, det var Hanne, der boede op på Pilegården i Torslunde. Ja. Hanne Hansen hed. Hanne Hansen og hans far og mor, Hans og Jenny. Ja. Og Nina hun, Petersen? Hun var jo søster til familien Petersen, der boede i Torslund. Ja. Hendes bror, ja, Pølseværner, hed han jo i almindelig omtale. Ja. Var jo hendes bror, ikke? Ja. Men selvom I startede oppe, og du har sagt, at I måtte samtidig starte med at fjerne noget komøg, der var inde, I kunne spille, så endte I jo med at blive et rigtig godt hold. Ja, fordi håndbolden havde jo eksisteret i mange år, hvor de så ellers har trænet hende, det ved jeg ikke, men Hanne og Nina og alle de der, de var jo noget yngre end mig, så de havde et rigtig godt hold. Ja. Der var også Inge og Ulla Munk var jo også med i det der, så var der nogle andre piger også, ikke? Men ja. De har jo været ganske grønne, Nina og Hanne, da de begyndte at træne også tøser, ikke? Ja. Men de blev jo sjællandsmester om sidst i 50'erne eller sådan noget. Ja. Og der havde I så håndboldbane deroppe, og der var fodboldbane på hjørnet af Store Møllevej og, og Torslundevejen. Så flyttede I ned på banen nede ved skolen? Ja, altså jeg ved ikke rigtig, hvornår den skolebane er kommet, men det var så der, hvor fodbolden flyttede ned, og hvor håndbolden så også kom ned senere, ikke? Ja. Hvor det var vores base. Der var jo ikke andre steder. Og hvor var klubhuset eller banen? Det var i et hul nede i enden af bygningen, men vi havde da tag over hovedet. Ja. Og der var varmt vand. Det var ikke alle steder, der var det, når man skulle have et bad efter sporten. Det var luksus. Det var luksus, ja. Ja. Og du har også sagt, at der var to omklædningsrum. Ja, så de lå i forlængelse af hinanden, ikke? Ja. Så det bagerste fik pigerne som regel. Ja. Men vi skulle så igennem, så kunne mændene jo sidde der og kigge på os, når vi går. Ja. Tiderne har ændret sig. Det har ændret sig meget. Ja. Du har også været med til sportsure. Ja, for det havde vi jo dernede langs med grøften eller åen. Blev der bygget boder, hvor der var pilespil og tombola og dåsekast og jeg ved ikke alt muligt. Ja. Og keglebane. Og keglebane, ikke? Ja. Og så foregik der jo sport på banerne. Ja. I løbet af ugen, hele ugen, ikke? Ja. Stjerneholdet var ude mange gange, og ellers så foregik der jo forskellige aktiviteter. Ja. Så, og der har du også været med håndboldpigerne? Ja, der blev arrangeret en kamp et år mod Sognerådet, så lang tid tilbage er det jo. Ja. Hvor vi spillede i pyjamaser. Ja. Og havde lidt sjov ud af det, ikke? Ja. I Torslund Ishøj Idrætsforening, det var jo en rigtig gammel forening, og de var jo rigtig dygtige. Der er rigtig mange pokaler rundt omkring. Det er der i hvert fald. Nu er de kommet heroppe i skabe på Torbens Eje, men ellers... Jamen, så var det, hvis vi havde generalforsamling og sådan noget, så var det jo forsamlingshuset, vi var i. Ja. Så var det jo naturligt, at man havde sat pokalerne op der, så en gang om året blev jo ned fra hylderne og pusset. Ja, det... At da du nåede til, du nåede også at spille seniorhåndbold. Ja. Men det kunne hvor gjorde I det henne?
Jamen det, så brugte vi jo kælderen dernede, så trænede nede på banerne hernede. Ja, så. Men senere med håndboldafdelingen, så blev den lagt sammen. Ja, fordi vi havde noget, og så var SB 50 jo i mellemtiden kommet til, og de havde noget. Men vi havde ikke rigtig noget alligevel, så blev man så enige om, men jeg kan så ikke huske, hvad årstal det var. Om det har været i 80'erne engang, eller nej, det har nok 90'erne måske. Ja. Man blev enige om at slå de to afdelinger sammen til Ishøj Håndboldklub. Ja. For så kunne man lidt mere, ikke? Så kunne, ja, så er det. Sidst i 60'erne, der fik Torslund Ishøj Idrætsforening Torbens Eje, som vi sidder i dag. Ja. Det er en helt overdraget af kommunen. Det er en helt speciel historie. Ja, det er det jo, fordi jamen, vi havde jo ikke noget, vel? Og Torbensen, som boede heroppe, jamen, han havde jo drevet det som landbrug, men havde ikke nogen arvinger eller noget. Og han var jo en klog gammel mand, fordi han testamenterede det til Ishøj Kommune. Men med den klausul, at det måtte kun bruges til rekreativt område. Ja. Og det var jo lykken for os, fordi det gjorde jo, at vi fik nogle helt andre forhold. Ja. Og så gik vi jo så i gang, og det var jo hårdt arbejde, fordi det stod jo som da Torbensen havde forladt det. Så der skulle jo mus ud og ryddes op og hvad der ellers skulle, ikke? Ja. Men i 1968, der fik vi, som vi i dag kalder den lille stue, og to omklædningsrum. Ja. Det var det, vi startede med heroppe. Ja. Så. Men det har været et kæmpe, kæmpe arbejde med en hel bunke frivillige arbejdskraft. Det var det jo, men dengang, så var det jo, man sagde, jamen, og så stod folk her jo i kø, for at vi kunne forberede det her, ikke? Ja. Efter at I spillede håndbold, så begyndte du også at spille badminton sammen med Flemming? Ja, fordi da håndbolden blev slået sammen og alt det der, så var det ligesom om, og man var jo også kommet lidt op i årene, så ja. Tænkte man, så må vi jo prøve noget badminton, og jeg har aldrig sådan kunne forstå, at man kunne blive svedt af at spille badminton, men det fandt jeg ud af, det kunne man da det godt. Det kunne man godt, ja. Så det gjorde vi i mange år nede i Ishøj Skolehal. Ja, og det er jo en rigtig stor afdeling af TIF. Ja, de har jo et sted mellem 120-150 medlemmer. Ja. Men der er også noget, der hedder petanque. Ja. Der har Flemming sammen med nogle andre var med til at starte afdelingen i TEF. Ja, og det kom jo fordi, jamen, selvfølgelig kan du blive ved at spille badminton, men når man har lidt problemer med sin ryg, så er det ikke altid den mest sunde sport. Men så Flemming er jo isolatør, eller var isolatør, så han havde en mester, der boede i Tune. Og de havde lavet en petangafdeling deroppe, og det var jo noget fantastisk, synes Claus. Det skulle Flemming se, og det gjorde de også. Og så kom Flemming tilbage og sagde, det tror jeg er en god idé. Så dengang havde vi jo en formand, der hed Anders Larsen, og så var der Jan Petersen nede på bygaden. De var jo også med i Tune og kig, og det var noget, vi måtte prøve, fordi efterhånden nogle stykker, som ikke kunne så meget med en bold mere, eller man godt ville være med i fællesskabet. Og så på den måde så fik man så i forbindelse med kommunen etableret den her petangeafdeling. Ja. Og det var også noget, I selv? Det var jo også noget, vi selv, altså vi var jo selv med Ole, der boede nede på Toftegård, Ole Thomsen. Han var jo den med de store maskiner herude, men ellers var vi jo selv med til at planere ud og lægge svæller og hvad der ellers skulle ud på petangbanerne, ikke? Ja. Så vi fik den op at stå. Ja. Og de tre, Anders og Jan og Flemming, de fik jo på et tidspunkt... De fik jo initiativprisen. Ja, det var rigtig flot. Og I er rigtig mange medlemmer? Vi er cirka 50, og det er faktisk meget i den sportsgren. Ja. For mange klubber, jamen, så har de... Du skal jo kun bruge 4-tid hold, ikke? Men ja. Det er ikke unormalt, at de kun er 20-25 stykker, ikke? Ja, ja. Fordi den bliver jo betragtet som en gammelmandssport, men det er det jo absolut ikke. Nej. Men, og så har det jo gjort, at mange af de gamle medlemmer ligesom er vender tilbage, og I har et fællesskab der? Jo, men det er jo klart, fordi hvis ikke du kan spille fodbold mere, og du ikke har noget alternativ, jamen så glider du jo ud.
Men der er jo så muligheden, fordi kaste en kugle, det kan du jo næsten selvom du skal sidde i kørestol, ikke? Ja. Så vi har da fået nogle af de gamle medlemmer ind i stallen, og der er også kommet nogle, som aldrig har været medlemmer før, ja. Som synes, det er sjovt at være med, ikke? Hvor mange medlemmer er I sådan cirka, har I foreningen? Altså brutto er vi et sted mellem 500 og 600. Ja, det er jo også, det er også rigtig det fint. Er meget pænt, synes jeg. Ja, det er det. Men du har været med siden 1966. Ja, tæt på. Og hvordan kom du ind i det? Jamen det var jo også håndbolden, fordi de stod og manglede. Dengang hed det jo ikke formand. Der havde man jo en bestyrelse, hvor der var en repræsentant for hver afdeling. Og så var der en formand og en kasserer, jeg ved ikke om der var en sekretær. Det var jo det, der udgjorde ledelsen i klubben. Ja. Men de manglede en til at styre håndbolden, og så havde vi en generalforsamling nede i Ishøj forsamlingshus. Og der sad vi jo en hel masse, og Harry Stein, jeg ved ikke, om han var formand for klubben dengang, eller hvad han var. Men han rejste op, og så sagde han, det må du kunne klare, Else. Så sagde han, ja, men så på den måde kom man ind i det. Ja. Så. Og det hjalp du så med, og fordi det var jo ikke noget, man... Pigerne blev jo ikke transporteret rundt, som de gør i dag. Nej, og de skulle jo også træne, så det var jo noget med. Det stod jeg jo for at skulle finde ud af, altså de der pigehold, man havde, og du skulle finde ud af nogle personer, der kunne hjælpe dig og sådan noget. Så der havde jeg blandt andet Lene, hvis mor var bestyrer i forsamlingshuset i mange år, Lene Hansen med, og jamen, så måtte jeg jo også trække på min mand, og vi skulle jo også selv kridte baner. Så det var hjemmefra tidligt en halv time eller en time før kampene skulle foregå og få kridtet de baner, for det var ikke kommunalt dengang. Jo. Det var ud med kridtspanden og maskinen og så kørte så i gang. Ja, så der har været ligget mange, mange, mange opgaver i det. Ja, men det klarede man jo også. Altså fodbolden havde jo samme problem. De havde jo en kridtordning, ikke? Ja. For de skulle jo også helt klare det der. I 1972, der blev du hovedkasserer. Ja. Jamen det var jo, det var Ole, der var blevet træt af det, og så var jeg jo, jamen, ja, så blev det mig. Så blev det dig. Så, og Ole, det er... Ole Olsen. Ja. Og det var du i rigtig mange år, hovedkasserer. Ja, det var jeg i 40 år. Det er rigtig, rigtig mange, var. Ja, men jeg prøvede også et par gange at komme ud af det med 3 generalforsamlinger og ekstra general, men der var ikke nogen, der tænkte, så må du snuppe et år mere, ikke? Så. Og jeg ved, du har fortalt mig, at oppe i Forstædernes Bank, som I brugte som bank, de undrede sig. Ja, fordi dengang, hvor jeg blev hovedkasserer, skulle man jo aflevere et udskrift af protokollen, hvor det stod, at det var mig, der var hovedkasserer. Ja. Og det gemte de jo nede i deres arkiv. Så kom hun en gang, jeg ved ikke, om jeg havde været i 25 år eller sådan eller andet, så sagde hun, jeg skal lige ned i kælderen. Og så kom hun tilbage, så sagde hun, jeg er den sidste idiot, der er ikke født endnu. Og jeg sad altså i 40 år, og det har der været både på den ene og den anden måde, men det har der været lærerigt og på mange måder. Så det. Nu, at der er, det vil sige, at der er en hovedafdeling, og så har hver, altså foreningen er bygget op med en hoved. Ja. Det var vi jo indtil for 2 år siden, så lavede man en ny foreningsstruktur, men ellers så var der jo stadigvæk en repræsentant for hver afdeling. Og så var der en formand og en sekretær og en kasserer. Ja. Det var det, der udgjorde toppen. Men så havde hver afdeling jo en bestyrelse. Det fik vi jo lavet på et tidspunkt, fordi man kunne godt se, at en mand kunne jo ikke styre en hel afdeling. Vel? Og så var det nemmere, når man havde navnet på folk, frem for hvis du skulle ud og trække dem i øjnene og sige, nu må du hjælpe mig, nu må du hjælpe mig. Ikke? Ja. Men nu har man lavet det om til et, ja, jeg ved ikke, hvad man kalder det. Nu sidder der en administrator, og så er der stadigvæk en repræsentant for hver afdeling, der sidder med i det der. Ikke? Ja. Men du har jo lagt et kæmpe frivilligt arbejde. Det må have været rigtig, rigtig sjovt. Det har det. Der har været mange sjove timer. Ja. Der har også været nogle sure timer, men det er jo det sjove, man husker. Ja, og heldigvis. Heldigvis. Du har også sagt, at du er lidt af den gamle skole. Det er jeg jo nok, fordi det kunne jo irritere mig, når jeg synes, jeg gik og passede på noget, så de ikke ville lige så meget. Ikke? Ja. Der har jeg nok i mange øjne været en sur kælling, men ret en skrald, men sådan var det. Ja.
Man kan jo så også vende det om og sige, at når de unge kommer til, altså ja, der har været med til at bygge det op, også lokalerne og sådan noget, så forventer man jo også, når man har lagt det store arbejde, at de behandler tingene pænt. Ikke? Det gør de fleste også. Men tiden er jo en anden. Pengene er blevet lidt større. Men jeg tror også, og det kan jeg jo se på nogle af dem, der er ved at være lidt ældre i dag, som var unge, da jeg var yngre. De synes jo, jeg var tumpedum dengang på mange områder, men jeg har da også fået tilkendegivelser, hvor de har sagt, det var jo ikke så tosset, det du sagde. Nej. For de kan jo også se det rigtige i dag. Ja, det er også rigtigt. Du har også haft, ud over alt det andet frivillige, du har lavet, så har du også vasket fodboldtøj. Ja, det startede jeg på. Det har jo været først i 80'erne, tror jeg. Fordi vi havde jo Lykkebo dernede. Svenssons, hun vaskede jo fodboldtøj. Ja. Men så på et tidspunkt, så blev det lidt meget for Ose. Så blev man enige om, at jeg fik en vaskemaskine af klub og skulle vaske gratis i 3 år. Og så var maskinen min. Ja. Det var den måde, jeg fik den første mekaniske vaskemaskine på. Ja. Så. Og så var den faktisk ikke mekanisk. Det var jo en, den vaskede kun. Jeg skulle jo så nærmest stå skyldig, for det var sådan en med vaskestol i. Nå, så sådan en færm, som der blev puttet i, så det skulle skyldes. Men ja. Man havde nogle store baller, så gik det også. Så gik det også, ja. Else, du er også blevet æresmedlem her i foreningen. Ja. Eller er med æresmedlem. Det blev jeg jo, da klubben blev 75. Og det kom godt nok noget bag på mig. Der var Stig formand. Og jeg har altid sagt, æresmedlem, det skal man sgu ikke være, før man går af. Jeg synes, det var lidt tidligt, men det synes han altså. Ja, det var rigtig, rigtig flot. Så, men jeg vil også sige, med alt det arbejde, du har lagt i det, så synes jeg da, det er en rigtig god måde at jo, men man har jo, det har jo også været interessen, der har drevet det, for hvis ikke interessen var der, var det jo ikke blevet til det, vel? Nej, det er klart. Hvor mange af jeres medlemmer er her i foreningen? Ja, vi er vel 3 tilbage. Ja. Vi mistede jo Poul Gavren her for snart et år siden. Ja. Men der er jo Ib Boston Nielsen, ja, som er på Torsbo. Ja. Og så er der mig. Og så er der Kurt Jensen, Kurt Bedell. Kurt Bedell, ja. Så det er. Og så havde vi jo i Tidernes Morgen også Harry Jespersen. Nå. Som var gymnastikband, men det er jo mange år siden. Ja, det er rigtig mange år siden, og han var også æresmedlem. Ja. Ja. Ja, han var inden for. Det var gymnastikken. Gymnastikken, ja, det er rigtigt. Ferie, det må du også have haft tid til indimellem at arbejde. Ja. Jo, det har jeg da. Ja. Altså mine barndomsferier, de gik jo til Bornholm, fordi der havde jeg jo noget familie over. Det var jo billigt med en dæksplads på båden til Bornholm, så var jeg derovre, så havde vi besøg derovre fra og sådan, ikke? Ja. Og det vil jeg meget gerne endnu, altså Bornholm, det står, det er bare så dejligt derovre. Ja, så det, jamen, det er det også. Ja. Hvor på Bornholm, er det nogle bestemt steder, eller kommer I flere steder? Altså det var jo i Rønneområdet, at min mor kom fra også. Vi boede dengang, vi boede derovre, ikke? Ja. Men altså øen er jo ikke større, end man ser lidt af det hele. Ja, det gør man. Så. Og ja, så har det jo været sådan lidt det ene sted, lidt det andet sted, lidt i Tyskland hos nogle venner, vi havde dernede. Men i 1986, Flemming var jo fra Norge, han skulle over for Lofoten. Ja. Og i mange, mange år, jamen jeg troede jo, det var hundedyr, der rejste derop. Så i første omgang, så var det vores 2 børn, der sammen med Flemmings veninde og søster rejste til Nord-Norge. Så rejste de som mor og tante til de der 2 børn, så fik de i hvert fald oplevelsen. Ja. Men så i 1986, tror jeg det var, der ville Flemmings mor gerne til Norge, og så havde de aftalt, at Pia skulle rejse med. Det kunne hun så lige pludselig ikke alligevel, så det blev Flemming og mig med tog op igennem Sverige og havne i Narvik og båd ud til Lofoten. Det tog jo 1,5 døgn. Ja. Eller mere næsten, ja, ikke? Men det var jo en oplevelse uden lige, og det fortryder jeg ikke. Nej, det må det have været. Det er bare så smukt, det der. Ja, så. Norge. Du har fortalt, at i 1980, der begyndte I at spille Ludo. Så. Ja,
gjorde vi jo sammen med Ole og Birgit, eller gør, for vi gør det lidt endnu. Ja. Det var på en, ferie på Fanø. Og aftenen skulle gå med noget, så vi havde taget ludospillet med os. Så sad vi og spillede ludo, så pludselig så siger en af os, at vi må da kunne gøre et eller andet. Så fandt vi ud af, at hver gang du blev slået hjem, kostede en krone, alle mulige mærkelige ting, terning på gulvet og alt muligt. Og det går jo kun til én ting, det går i en fælleskasse. Ja. Og det har vi jo så gjort i mange, mange år. Og i 1990 kørte vi en autocamper, og vores primære mål, det var Norge, det var Nordkap. Ja, okay. Og det var også en kæmpe oplevelse. Ja, det må det have været. Stå deroppe på toppen kl. 12 om natten, i høj solskin, høj lysdag. Det er altså, det skal man opleve, før man næsten ved, hvad det er. Ikke? Ja. Så. Men I har også været på skiferie? Ja, og det var jo nogle venner, vi havde, der boede ude i Karlslund. Arne og Birgit, det var langrand dengang. Vi skulle med på skiferie. Altså, det kan vi da ikke. Jeg har aldrig prøvet. Nå, ud og købe ski i Bilka. Og så får vi afsted, og det blev til langrand i første mange år. Ole og Birgit havde jo også løbet langrand, men kunne også lidt alpint. Men så startede vi jo med, at ludokassen skulle bruges til noget. Ja. Så spillede vi ind til vinterferien. Ja. Og den gik jo også til Norge. Ja. Så. Med utrolig mange gode oplevelser. Ja, det er. Der er også meget smuk natur, både om sommeren og om vinteren. Ja, det er da altså fascinerende. Ja. Og så, var det jer, eller havde I børn og børnebørn med også samtidig? Altså, sammen med Ole og Birgit, det var kun Flemming og mig. Ja. Men vi har været afsted med børnebørn på skiferie en gang i Trysil og en gang i Østrig. Der havde vi også forældrene med, men vi har jo også lavet ferie med vores børnebørn, både om efteråret, om sommeren, og når det kunne passe ind, og hvordan det var lavet sig. Ja. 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 Det var. Nu har vi været rundt omkring dit liv, Else. Er der noget, vi har glemt? Er der noget, du... Jeg ved det ikke. Altså, tiden går jo, og... Ja. Det ved jeg ikke. Nej. Når vi bor på Frikadsvej nu, der håber jeg får lov at blive. Ja, et dejligt hus, som jeg vil starte med at sige. Op i enden og ja, et af de... op på toppen. Op på toppen, ja, som det jo hedder. Og et af de dejlige hus med golfbanen lige udenfor. Og toppen fik det jo, fordi min far altid sagde, mens vi byggede, når skal vi køre på toppen. Ja. Så derfor hedder det toppen. Nej. Ja, men hvis du mener, vi har fået så meget som muligt med, så vil jeg sige tak, fordi at du ville komme og fortælle os om dit liv her i Ishøj, og om dit fritidsliv her i Torsten Ishøj Idrætsforening. Tak skal du have, Else. Selv tak. Og tak for i dag.